Kære alle sammen, så er vi klar til at løfte sløret fra den første del af organisationsændringerne i CBB. Det er selvfølgelig vedrørende jobcentret, som vi løfter sløret fra den her gang. Det bliver de store linjer i jobcentret, vi kommer til at vise nu, og alle detaljerne, dem skal vi så have på plads sammen med jer bagefter. Men først og fremmest så vil jeg sige tak til alle sammen for rigtig store bidrag i forhold til de 7 spor, vi har lagt ud i høringen. Det viser, at der faktisk er rigtig stor opbakning til sporene, og det giver mening for rigtig mange af jer. Det er jeg selvfølgelig glad for, men vi er selvfølgelig også bevidste om, at der er nogen, der synes, at der er nogle rokader og nogle ændringer, der sker, der måske er mindre lykkelige. Men tusind tak til jer alle sammen for inputtene, og de input, der ikke lige vedrører organisationsændringen, men implementeringen, den tager vi naturligvis med videre. Organiseringen den understøtter mange af de ting, som vi gennem de sidste par år har gået og snakket om i jobcentret. Den understøtter også et endnu større tværfagligt fokus i organiseringen. Den kommer også til at understøtte de beskæftigelsespolitiske visioner, der har været for vores politikere, og ikke mindst den refusionsreform, som træder i kraft lige om lidt. Den organisering kommer også til at blive lidt mere enkel, end den er i dag. Noget, som har været ønsket af organisationen generelt, men også de eksterne samarbejdspartnere, vi har, der har haft svært ved at overskue, hvad der har hørt til hvor. Det interessante er jo selvfølgelig, hvad kommer organiseringen så til at bestå af? Og den kommer til at bestå af følgende ændringer. Jobbutikken kommer til at få en leder fremadrettet, og det bliver Christelle. Sekretariatet kommer til at få en leder i dagligdagen, og det bliver også Christelle. Ungeteamet bliver samlet i et team, det vil sige jobcenters ungedel og kompetencecenters ungedel, inklusive uddannelsesmentoren, bliver en del af et nyt samlet team med Tom som leder. Mentorteamet flytter så til kompetencecenteret og bliver en del af det dernede med Christelle som leder. De aktivitetsparate bliver en del af et nyt tværfagligt team, hvor at kontanthjælpssagerne over 30 år, de aktivitetsparate, og ressourceforløbene bliver samlet i et nyt team under Gita. Ydelsescentret sygedagpenge, og det er kun sygedagpengene, de flyttes til jobcentret sygedagpenge-team og får Gita som leder. Så er der så de jobparate og flexjobberne. De kommer til at skifte leder og få en helt ny leder, som vi skal have ansat med forhåbentlig for en opstart fra 1. februar 2016. Indtil det er på plads, så refererer man naturligvis til den leder, man har i dag. Derudover så kommer organiseringen til at bestå af en række matrixorganiseringer. Det kan fx være inden for virksomhedsindsatsen, det kan være straksindsatsen, det kan være digitalisering, både digitalisering for vores borgere, digitalisering for til hvordan vi bruger vores egne IT-redskaber. Alle de her matrixorganiseringer, de kommer til at få den funktion, at de skal være koordinerende, og de skal sørge for, at vi arbejder ens på tværs i organisationen, så det er samme servicemål, vi giver borgerne, uanset hvor man henvender sig. Kommer til at få en leder, der sidder for bordenden, og får ansvaret for, at de her matrixer, de kommer til at fungere. Vi går nu i gang med implementeringsplanerne, og det er også der, hvor det bliver rigtig svært. Det er nu, det bliver meget konkret for os alle sammen. Så hvem er det, man så lige præcis skal have som kollega? Hvad er det for nogle arbejdsopgaver, man tager med ned helt præcist? Hvad er det for en sted, man skal sidde? Kan vi sidde samlet fysisk i vores nye team? Hvor er det, jeg skal printe henne? Er der styr på IT'en og brevhoderne på brevene? Og så videre, og så videre. Alt det vil vi få brug for jeres hjælp til, og jeg håber og er helt sikker på, at I vil gå ind i det med oprejst panden, som I plejer. 1. januar bliver skæringsdato, hvor den nye organisering træder i kraft. Vi er fuldt bevidste om, at vi kommer ikke til at have alt på plads til 1. januar. Men der bliver nogle helt centrale ting, vi naturligvis skal have på plads inden. Og så tager vi fat i resten i januar og får styr på det der. Så vi når at blive fuldt implementeret inden udgangen af 1. kvartal 2016. Det var omkring jobcentret. I kan læse organiseringsoversigten i nyhedsbrevet. Omkring ydelsescenteret, borgerservice og administrationen, så arbejder vi i fuld drøn på det. Og lige nu er jeg optimistisk og tror ikke, det var voldsomt længe, før vi også kan melde ud, hvordan det ender med at blive. Men indtil videre er meldingen i hvert fald, at vi følger den tidsplan, der er lagt ud, hvor deadline er 14.12. Men hvis alt går vel, så kan vi forhåbentlig også komme ud med det før. Endnu en gang tusind tak for alle jeres inputs, og jeg glæder mig til det videre samarbejde, og jeg glæder mig til, at vi skal i gang med de her implementeringsplaner og for alvor få skabt nogle resultater for os selv og for vores borgere i Gribskov Kommune.